Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til søndagsvloggen. Ja, det er jo næsten jul, og derfor har jeg også valgt lige at tage nisseugen på. Det er jo trods alt gået hen og blevet den 19. december, og det er ved at være sidste chance for at nå at forhandle sine gaver online. Og det er jo et eller andet sted der, hvor ugen ligesom ender, det er, at det er den sidste weekend i julehandlen for dem, der har en webshop. Det har garanteret været en fuldkommen sindssygt god julehandel for rigtig, rigtig mange webshops derude. Og jeg tror også, vi kommer til at se en eksplosion i ordre i dag. Og i morgen, der er ligesom om, at der går det helt amok, indtil vi sådan når, typisk, så går det helt amok, indtil vi sådan når omkring 12, 1, 2, 3 tiden, så begynder det stille og roligt at udvinde over i den 21. Nogen kan jo stadigvæk godt nå at sende pakker den 21. Så der vil stadigvæk være lidt ordre den 21. Men den 22. og 23. der er det ligesom om, der er en eller anden, der har trukket stikket ud af serveren. De dør fuldstændig på de her webshops, som har haft bankende travlt i, ja, 3 uger, 4 uger allerede faktisk siden Black Friday her for nogle uger siden, som jo et eller andet sted også har givet rigtig mange ordre. Der er i hvert fald rigtig mange, der har råbt op om, at det har været rekord. Jeg tror også, det bliver rekord over i år. Igen i år har vi jo været i den situation, at ja, der har ikke været lukket ned. Det er ikke det, jeg siger, for det har der ikke været. Men der kom jo lige det her spøgelse ind over scenen her i sådan omkring, hvornår var det, var i sidste uge engang, at der lige var sådan, okay, nu begynder noget nedlukning igen, det begynder at blive nogle problemer, vi må ikke længere, julefrokost blev aflyst, den anden julefrokost weekend, det blev ikke aflyst, men det blev anbefalet, men det ikke skulle komme osv. Og man endte ud i den her med, og der kunne man godt se, i hvert fald de webshops, som jeg arbejder sammen med, at der begyndte det altså at vokse, der skete et eller andet. Det er jo ligesom om folk, de kom i tanke om, hov, vi skal købe de her gaver online, og vi skal til at have det gjort, mens der stadigvæk er varer på hylderne. Og ja, så julehandel, ja, den har været der. Det er der ingen tvivl om. Det kunne være ret sjovt at høre, hvordan din julehandel er gået på din webshop. Det kunne være ret fedt, hvis du lige droppede en kommentar under vloggen her, for lige at få en idé om at sige, hvordan er det egentlig gået for dig? Har du haft mere end sidste år? Har det været det samme som sidste år? Har det været, ja, hvad har det været? Hvad er status sådan her den 19. december, sådan en søndag morgen? Okay, nu var det jo ikke så længe før, at serveren den ligesom bliver trukket. Han har sagt, at strømmen går serveren, og folk de holder op med at købe gaver online. Hvad er det så, vi skal til at gøre nu, os som har en webshop? Vi kan jo selvfølgelig holde en velfortjent juleferie. Den bliver jo så ikke så lang i år, kan man sige. Den er jo aldrig så lang for dem, der har en webshop, fordi folk de begynder at handle igen allerede den 25. om aftenen, 26. Simpelthen, der sker et eller andet. Jeg vil sige det sådan, lad være med at køre en masse udsalg. Det kan ikke betale sig nødvendigvis. Folk, de skal nok komme online og forhandle alligevel. Den 25., 26., 26., 27. har altid været sådan okay dage, når vi kigger på det sådan rent webshopmæssigt. Jeg tror, der er noget at gøre med folk, de sidder og småkeder sig lidt. De har måske ikke fået alle de gaver, de gerne vil have til jul, og så giver de sig selv et lille treat og køber et eller andet. Så der er nogle gode muligheder der. Jeg vil ikke råbe udsalg, før vi når hen i januar måned. Jeg ved godt, der er rigtig mange, der allerede råber udsalg den 25. om morgenen og sådan noget. Og det synes jeg er lidt et eller andet sted at tage pis på de forbrugere, der lige har købt en vare til 100 kroner i den 23. december. Og så den 25. december morgen, så kan man få den for 75. Ah, come on. Lad os nu lige gas ned på det udsalg, der folk skal nok være der alligevel. De skal nok komme og købe varen hos dig. Der er ingen grund til at forære den væk. Okay, så en god idé er i hvert fald lige at sørge for, at webshoppen sådan spiller, at du måske lige får ikke det værste hjul pillet af, men du måske begynder at kigge lidt frem og sige, okay, hvad skal vi så nu? Hvad er det næste skridt? Vi bevæger os ind i en nytårsfest, hvis der er noget der, man har lyst til at gøre noget ved, så er der måske nogle nytårstilbud, man kan banke afsted. Det kan man jo godt gøre, hvis man har lyst til det, men det der ligesom er det næste skridt, og der, hvor jeg ser, at der er rigtig mange, som sådan lidt, jeg kan godt forstå det, fordi det har været en lang december måned. Man har knoklet som en gal. Man har banket pakker i kasser, og posten, og DAO, og GLS, og Bring, og hvad det hedder alle sammen, og væltet rundt med de her gaver. Og de er forhåbentlig også kommet frem til tiden.
Men hvad skal du så gøre nu? Hvad skal du gøre den 22. og 23. december? Selvfølgelig skal du tjekke, om de lagerstatus og alle de der ting, de ligesom er på plads. Måske begynde at bestille nye varer hjem. Det har du sikkert allerede gjort. Men det du i hvert fald også skal gøre, det er, at jeg ser, at der er rigtig mange, der laver en lille bummert. Det er det her med, lav lige en evaluering. Sæt jer ned omkring bordet. Nyd roen på lageret. Se, at der kun er ganske få mennesker online på din webshop i forhold til, hvad der er. Sådan en søndag aften som i aften. Pust lidt ud, og så få en snak om, hvad er gået godt i år, og hvad er gået skidt i år. Har vi nogle erfaringer med nu, sådan ren logistikmæssigt? Er der nogle ting, der er fejlet? Er der noget, der er gået super godt? Hvad er det, vi har gjort i år, som gik bedre end sidste år? Hvad er det, vi har gjort i år, som gik værre end sidste år? Hvor kan vi optimere vores julehandel henne? Og der er det jo sådan lidt vanvittigt at sidde og tænke, jamen den er jo lige slut. Ja, præcis, det er også derfor, du skal evaluere på den nu. Du kan ikke optimere noget, hvis du ikke har viden om, hvad det er, du har gjort tidligere. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Så i stedet for at sidde med en mavefornemmelse, eller hvis nu der sker det, at din bedste medarbejder i marketing, som sidder og arbejder med at tænke for din webshop og sørger for at generere noget omsætning, noget handler noget, får et nyt job, så forsvinder al den viden, vedkommende har inde i hovedet, forsvinder ud af døren, så det er altså super, super, super vigtigt at få det her skrevet ned og få lavet en evaluering af det. Hvad er gået godt, hvad er gået skidt? Kig ind i alle de data, du har til rådighed. Sæt dig ned og nørd analytics et par timer sammen med dine marketingmedarbejdere. Hvis det er dig selv, der sidder med det alene, så tag en god kop kaffe og et stykke julesnoller, og så sæt dig ned og hyg dig lidt med det, for der er faktisk rigtig mange learnings at få. Kig lidt på, hvad det er for nogle varer, der bliver solgt. Du bliver måske overrasket. Det er, at du tænker, at det er helt sikkert den lyserøde bamse med nisseugen, der i år er gået sindssygt godt. Men det er bare, fordi den blev udsolgt hurtigt. I virkeligheden så har du så fået bestilt hjem. De var på lager igen 2 dage efter, og så har du ikke solgt den eneste af dem. Der er måske nogle andre varer, som er gået super godt. Kig på dem, find ud af, er det her noget, vi kan forvente næste år også? Er der nogle ting der, vi kan lære? Sæt dig ned og kig på alle dine Facebook-kampagner. Hvad har du kørt? Hvordan har priserne været? Har der været en prisudvikling? I det hele taget, kig al din data igennem. Kig din e-mail marketing igennem. Du har sikkert banket mails afsted her i december måned. Det håber jeg i hvert fald, du har. Så nu er det tiden at få ryddet op i din e-mail marketing database. Simpelthen i din e-mail marketing lister, fordi der er brugere, som en eller anden årsag ikke længere har åbnet de mails, som du har sendt. Du har måske sendt 12-15 mails, måske 15 mails, 20 mails måske endda, som de ikke har åbnet. De sidste 20 mails har de ikke åbnet en eneste af dem. Så få dem væk. Få dem over i en liste, der hedder, eller et segment, der hedder, dem sender vi kun til, når nu at vi har et særligt super godt tilbud. Og hvis når den er blevet sendt til dem en 4-5 gange, og de når op på de her 3-25 mails, de ikke har åbnet noget nu, så få dem slettet. Få dem ud, hvis de ikke reagerer. Hvis de ikke har været at besøge site, det kan jo godt være, at de sidder på en iOS. Så man ikke kan se, at altså sådan en Apple Skrald mail, du ikke kan se, om hvorvidt de har åbnet eller ikke har åbnet. Men hvis de ikke har været aktive på dit website, hvis du ikke kan måle det i dit e-mail marketing system, skal du føre til at få det gjort. Fordi hvis de ikke har været aktive på dit website, de har ikke klikket på noget i en e-mail, jamen så er det jo døde adresser, og så skal du ikke sende til dem mere. Det er super vigtigt, at du får det gjort nu, fordi så får du startet op igen fornuftigt, sådan at at du ikke står lige pludselig og kommer til at spamme frygtelig meget ud. Fordi det, der jo sker i januar, er, at man bliver sådan lidt smådesperat. Der er ikke rigtig noget salg og sådan noget. Hvad skal vi gøre? Så laver man noget januar ekstra tilbud og udsalg og sådan noget. Så begynder man at sende flere mails afsted. Og det er helt naturligt. Man gør det jo. Man glemmer bare lige, at vi også gjorde det i december, hvor det gik rigtig godt. Så nu er der altså nogen, der decideret bliver spammet ned. Så sørg for at få ryddet op i de der ting. Når alt det her det så er gjort, så kan du tage på en velfortjent juleferie. Sluk det hele, lad være med at kigge på det. Glem alt om det, gå hjem den 23. om aftenen, sluk for det hele. Så meget du nu kan, læg mobiltelefonen væk og hold fri et par dage. Du fortjener det, virkelig. Når du så kommer tilbage den 27. om morgenen, det er jo meget kort juleferie i år i øvrigt, hvis man kun har de almindelige helligdage der, det er jo en rigtig arbejdsgiverjul. Så ender vi ud i at sige, fint nok, godt, nu kan vi se, hvordan det er gået hen over julehandel, og så får vi lige det sidste banket afsted, altså den her efterjulehandel, der er lavet. Få opdateret det hele, så det spiller, og så kører vi igen. Men sørg nu for at få lavet den her analyse. Det var sådan set
Dagens budskab her på søndagsvloggen, det er sidste chance nu til at få det sidste banket igennem på ens juleanden. Selvfølgelig er det det. Brug muligheden i dag. Sørg for at få sendt et par mails afsted, som omhandler de sidste øjebliks julegaveidéer, hvad det nu kan være. Få det skudt afsted. Det er helt naturligt, at det kommer her den 19. Sørg for, at det kommer her søndag aften. En rigtig god idé. Og så er den sådan set ude, få analyseret data, få ryddet op i din e-mail-database og gå på juleferie. Det var dagens tip her fra søndagsvloggen. Jeg håber, du kunne bruge dem til noget. Hvis du synes, at vloggen her den var god, du kunne bruge de her sådan efter juletip, efter sidste chance-tip til noget fornuftigt, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen, have et like, tryk på abonner, og lad os trykke på klokken. Og hvis du sidder og har en kommentar eller to til noget af det, som der er blevet nævnt her i dag, så er du hjertelig velkommen som altid til lige at droppe en kommentar under videoen. Og så ses vi selvfølgelig igen allerede i morgen, hvor der vil blive behandlet lidt forskellige emner igen inden for e-commerce. Jeg er ikke helt klar over, hvad det skal være nu faktisk, men det får jeg lige finde ud af her mandag morgen. Lad os prøve at kigge lidt på det. Jeg ønsker dig en helt fantastisk god søndag og en endnu bedre sidste julehandels slutspurt. Vi snakkes ved. Hej!